Han skal i førergreb! Hold det frem, kom du med dem! Kom til ham, kom til ham! Kom så, Louis! Kom og hælde alle venner ind. Som et super kanonmål, og det var dagens fremmer, Beran Kamili. Flere af de her træk ind i banen, og så bare skyde. Flere herretaklinger. Super dejlig sejr, og nu her igen også, og jeg er selvfølgelig glad for målet, og jeg er glad for den her. Så havde vi i dag igen en vigtig kamp, hvor holdet spillede super godt. To sejre i træk, mand! To sejre i træk, det er rigtig dejligt. Jeg vil gerne lige, der var flere, der fik stemmer i dag. Jeg vil lige fremhæve en af dem, det var vores nye supermålmand. Simon! Simon! Men hele holdet gjorde det fantastisk i dag. Det var rigtig stærkt, og vi er rigtig glade for, at I spiller så godt. Og der er 6 point på kontoen. Der var en superspiller, Sydhavns Messi. Han bankede ind for lang afstand igen, og blev dagens fremmer igen i dag. Tak for det endnu en gang. Det var utroligt dejligt at komme godt i gang, specielt på hjemmebane. Det er
det er meget vigtigt for os spillere, at det bliver Fort Valby det her. Og vi kan gå ubesejret igennem herhjemme og tage så mange point som muligt herude. Så det var super dejligt for os at få støtten og hjælpen til at kunne hive 3 point i første hjemmekamp. Tak for det! Yes! Super flot kamp i dag, og super flot mål. Tak. Din arbejdsindsats altid, du kæmper altid utrolig meget, du løber og arbejder hele tiden for holdet. Hvor får du det energi fra? Jamen, jeg har egentlig altid bare haft energi og vilje til at gøre, primært for min holdkammerat, har været motivationen at yde en holdindsats. Jeg vil så sige, at her i frem, der er hjælpen fra 12. manden derude, alle fansene, alle jer, det giver bare en ekstra motivationsfaktor til at yde det ekstra, og leve den ekstra meter hele tiden, selvom man er træt, og det gør ondt, og i 80. minut, der er vi sgu alle sammen trætte, og man kan mærke, at benene de siger nej, men der er sgu nogen, der står og synger derude, og der er nogle holdkammerater, der lider, så er nogen, der må træde karakter og løbe den ekstra meter for at fange ham manden og få bolden, så vi kan komme op og score det ekstra mål, eller holde i bolden, eller hvad der nu hører til. Det er super stærkt i hvert fald. Du gør det jo fantastisk, og du har fået de her sange, Sydhavnsmæssigt og vi vil have et hold kun med en eller andet sådan. Hvordan påvirker det, når du hører de sange? Bliver du så mere motiveret, eller er det irriterende, eller hvordan tænker du om de sange der? Jeg ved ikke, om jeg bliver selvfølgelig bliver mere motiveret. Jeg bliver i hvert fald ikke irriteret eller noget. Det jeg først og fremmest bliver, det er, at jeg bliver utroligt stolt. Jeg synes, det er noget af det, altså frem af en klub med så meget kultur, og i og med, at man får sådan nogle sange. Men jeg synes, jeg bliver utroligt stolt ved at høre de sange, og få en personlig sang og sådan noget. Det gør mig utroligt glad, og hver gang jeg hører den, så kan jeg sgu ikke lade være med at løbe rundt med et lille skævt smil inde på banen, eller hvor fanden det er, man hører den, eller i klubhuset, og jeg tager det kun positivt, og jeg synes fandme, det er fedt, at der er nogen, der gider klubben, gider mig, og synes fedt om det, og støtter op omkring det. Det synes jeg er super fedt, og det er værd til at så meget. Det skal jeg altså vide. Dejligt at høre. Sidste spørgsmål. Det kan godt være, det er alt for juleoptimistisk, men hvem kan stoppe frem i år? Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan stoppe frem. Som vi også kan se sidste sæson, så mod alle de gode hold, der var vi egentlig også rigtig gode. Det vi skal blive gode til, det er at være gode mod de dårlige hold i rækken eller noget, fordi vi har en dårlig vane med at spille på det niveau, som modstanderne også spiller på, og dermed spiller vi sgu mange tætte kampe, og de sidste år har vi også blivet mange uafgjort kampe, kvæg at vi spiller op til det niveau, som det andet hold ligger for dagen. Så dermed har vi også været gode mod alle andre hold og slået mange af topholdene tidligere. Så i de kampe plejer vi som regel at have godt tag på det, men altså, hvis vi kan hæve vores niveau i samtlige kampe, også i de nemmere kampe mod oprykkere og nogle af de hold, som vi normalt ikke regner for så meget i en ellers utrolig stærk anden division i år, så kan vi godt se frem til en topplacering. Men det kræver, at vi yder i samtlige kampe, og nu er vi jo kommet godt fra land, så lad os håbe på, at vi kan holde dampen op, men det kræver hårdt arbejde og i samtlige kampe, både mod top og bund og alle andre kampe. Du er ikke nok.